Jo, Paul. Ja. Jeg skal høre om din rejse. Min rejse ud i den store, hvide verden. Det handler om, at jeg skal ud og opleve og se verdenen fra mine egne øjne, i stedet for at se det hele på fjernsyn hele tiden. Så jeg skal ud og møde mennesker og lære en hel masse nye spændende ting. Hvor længe bliver du væk? Jeg bliver væk et halvt år. Et halvt år? Det er lang tid, jo. Det er det. Hvor tager du hen først? Først så tager jeg ned til min far i Tyskland. Og så tager jeg videre til Italien. Det er det første store stop. Og så Grækenland. Og Tyrkiet. Hele vejen gennem Tyrkiet. Hvor skal du bo? Jeg skal bo i min sovepose. Udendørs? Udendørs. I hængekøje og bivak. Og så skal jeg bo på andre menneskers sofaer. Så ikke vandrehjem og hoteller og sådan noget? Jo, det vil det også komme. Der kan også komme noget vandrehjem ind over. Men så tager du alt dit overlevelsesgear med? Ja, alt. Overlevelsesudstyr. Og lidt til. Skal du se nogle dyr? Ja, det skal jeg da. Jeg håber, der møder en masse spændende dyr. Jeg skal ikke til Afrika, så jeg kommer ikke til at se alle de eksotiske dyr derfra. Eller det kan man aldrig vide, hvor man ender op henne. Hvornår tager du sådan helt præcist afsted? Jeg tager afsted mandag morgen. Og i dag er det lørdag? Det er lørdag, så det er om 2 dage. Og du holder fest i aften? Det gør jeg. Holder stor afskedsfest for hele landsbyen. Også for børn? Ja, alle er velkomne. Og man skal have en dansepartner med, og man skal danse. Oui.